Jeg hedder Egil Poulsen, er født i Østrup på Østrup Skovgårdsvej 1923. Og mit navn det er Hans Simonsen. Jeg er født hen i noget, der hedder Moselund. Og der flyttede vi til Ølund, da jeg var 3 måneder. Jeg hedder Søren Ulriksen. Jeg er født i Drøllingborg ved Randers i 1922. Jeg hedder Niels Bylsen Sørensen, og jeg er født her i Klintebjerg i 1948. Ja, så? Ja, du har jo, Egil, du kom her til jo. Jeg var kommet 46, så jeg var her, da du blev født. Ja, det har du været jo. Ja. Ja, jeg er godt nok noget yngre end jeg, men jeg tror da alligevel, at den, der har boet længst i Klintebjerg. Nå ja. Fordi, jeg er jo så født her, eller er født her, ja, og har boet hele mit liv hernede. Ja, det er det, du har. Så det må jo efterhånden blive 68 år. Ja, så er du den, der har været her længst. Ja. Men Søren, du kom jo også tidligt hernede. Du er født den 11. november. Ja, det er jeg. Det er ikke alene mig, men det er også min tvillingsøster jo. Ja, ja. Ja. Jeg var kommet til Klintbjerg, da du blev født. Var du det? Og din far var så stolt. Det kan jeg da godt forstå. Han ville få en søn. Ja. Det kan jeg tydeligt huske. Der kom jo 4 piger før mig. Ja, det gjorde det jo. Så der var noget at vente på. Ja. Ja, den sidste fødsel kom vi jo så på en dreng og en pige. Ja. Eller først kom pigen, og så kom drengen. Det ved jeg så ikke, jo. Jamen det, en halv time efter, at hun var født, så sagde Sten Jensen, du var fru Sørensen, blev bare liggende, for der kommer en til. Nå. Jeg tror ikke, mor vidste, hun skulle have tvillinger. Nå. Jeg tror ikke, mor vidste, hun skulle have tvillinger. Nå, det vidste jo ikke, der engang inden det kom, jo. Der var jo ikke noget, der hed scanning eller nej, noget som helst. Nej. Jeg kan tydeligt huske det i far. Kan du det? Nej, jeg kviger her hen ved muren. Ja. Jeg kunne huske det. Jeg kan i hvert fald huske, at kviger, vi er jo et lille landbrug. Ja. Det var næsten ikke til at leve af, jo. Nej. Men jeg havde den 2-3 kviger der hen ved muren. Ja. Lige over for os. Ja. Ja, der kommer der et par gram, der var jeg flygt dem. Nå, ja. Ja. Jamen, jeg mener også. Kan I huske, det er ikke nogen foregående op på den lille ø deroppe? Nej, det kan jeg sgu huske. Det synes jeg, har fortalt om. Nå. Og det er sjovt, for den er der ikke noget tilbage af endnu. Nej, den er væk jo. Den er væk. Ja, det er mærkeligt. Ja. Men det er jo lidt det samme som Uholm også. Ja. Der er heller ikke noget tilbage af den. Vi kaldte den næsten Nørefiskerne. Ja. Ja. Det ved vi, hvor børn. Jeg har sat på træk sammen med prover, der boede dernede. Nå, ja. Der kunne I sky. Ender. Ja. Ja, ved vi, ja, det var morgentræk. Ja. Ja. Og vi sad jo i tog jo, ja, og han kunne her fra broen og så der. Ja, ja. Men han kunne forstå, at jeg kunne se, men jeg var jo vant til at være lidt på vand. Ja. Alt hvad der er en lille smule mørk, og det er land. Ja. Ja. Og det, der sad vi der på træk. Ja. Og vi fik ikke noget der. Jamen før. Det er ikke noget, men sådan er det med tidgiverne. Ja. Ja. Hans, er du ikke født og opvokset i Ølund? Nej, ja. Nej, ikke født. Men du er ikke født? Jeg er født hen i noget, der her var Moselund. Hvor er det? Han er ved Årde. Nå. Der blev jeg født i her, at min far havde et lille husmandssted. Ja. Ja, og der gik jeg altså på arbejdssiden af i tørvmoserne. Jamen, så var han med i udstykningen fra Ølundgården. Ja. I 25. Ja. Det kan jeg tænke mig. Ja. Jeg var med helt fra begyndelsen næsten. På ja. Ølundgården der? Ja. Det var jo det første, der overtog jorden af Ølundgården. Ja. Ja. Ja, det var jo nogle statshus, ikke? Eller... Ja, det var ikke til statshus, de bygde. Det var jo udstykket. Nu høres jorden til statshuset. Ja. Men nu er det kun bolig. Men tænk du, at nogle af dem fik kun 10 tønder land? Ja. Min far har haft 15. Ja. Ja. Ej, det var jo med boniteten, jo altså. Og de fik jo også. Ja, yeah, men det var da fordi vores jord var sgu lige skoværket for. Nå, det er der er gamle har oven sgu godt. Ja. Han var en dygtig landbør, det ja, var det. Ja, vi skulle forstå at udnytte så. Ja, det var det sgu. Men det var jo alligevel små kår, Hans, dengang. Ja, vi var 11 børn. Var I 11? Ja.
Ja, jeg har ikke haft tid til at passe landbrugen og har skulle... Jamen, du kan tænke dig, at vi gik i skole, du. Vi vidste ikke, hvad undertøj var. Ja, ikke noget undertøj på. Nej. Nå. Og der var morgen, når det, hun kaldte på, så stod vi lige op med bare røv. Ja. Og så lige i et par bukser og så en strikstrøj. Ja. Og så var vi i skole med træsker på. Selv der lå sådan... Og så vinteren. Ja. Ja, ja da. Så sagde vi op. Jeg kunne godt gå og smage en af dem, jo. Jamen. Så. Hvad var det hjemme og få lidt kulrat ud af komfort, det blev sådan lige nogle kløer, ja. Så rystede dem ned i træskolen, så var der en bold varme og tørre. Ja, det, ja. Det gjorde min mor inden vi skulle i skole. Så varmte det op. Så var hun kløerne ud, ja. Og kom i træskolen. Og så skulle vi straf have den på, og så er jeg, ja. Så fik jeg vel også noget ølbrød, og så noget inden vi skulle afsted. Ja, ja. Fik du også en seng, en sten i seng? Ja, ja, vi fik det her rundt kampestag. Det var mange, der gjorde. Ja. Ja. Nu da hun havde sådan 28 stykker med i komfuret. Og så lagde hun dem ind i komfuret, og så ind i ovnen. Ja. Ind i ovnen, ja. Ja. Og så havde vi et gammelt håndklæde, vi lavede om, så regnede vi med hver sin mursten. Ja. Op på loftet. Ja, der var jo ikke noget varme op på loftet. Jo. Nej, for fanden da. Men vi lå da... Men også der lå vi da, jeg får sige, at en seng i to, altid. Ja. Vi var jo oprede. Ja, jamen vi lå samtidig tre. Jeg var samtidig ved, at der var en, der kom ned i foenden. Jeg havde en bror, det gjorde. Og så havde han en vand med og satte sit ben op ad midt, og så kørte jeg derned. Det var noget, der gjorde af. Ja. Ja, det jeg kunne godt lade være at grine nu, for jeg lå sammen med min bror Ove. Ja. Og ja, vi lavede jo meget fisk, jo. Ja, så skulle vi være med sådan, jo. Ja. Og vi var med sådan, at vi skulle passe til passen, jo. Ja. Og jeg vidste, at jeg skulle få en stor ting. Nå. Ja, det gjorde jeg lige op i maven. Lige op i hovedet på ham. Nej, lige op i maven. Ja. Og der har Ove aldrig været så roligt, jo. Ja. Så sagde han, fy for fanden, sagde han også. Der er ham. Jeg skal lige prøve at fortælle, at jeg kan få sådan noget, som han ikke ville. Nå. Jeg har været forfragter af hans fars gård. Nå. Hans far hedder Mads Poulsen. Ja. Og boede over i Østrup gård. Ja. Østrup skovkastrøg. Nå. Ja. Og jeg havde et landbrug i Brale. Nå. Og det havde ikke hans far en ejendom, eller det gjorde. Ja, han havde jord der med, ja. Nå, var der jord til? Ja, der var 4 Var der det? Nå. Og det har ligget i flere år og ikke blevet brugt. Nej, ja. Så kørte jeg op og spurgte, der ikke en far. Og det var jo, det måtte man jo ikke sådan noget, for det var naboen, der vi havde. Nå. Ja, det var mig, der fik det. Nå. Ja. Hvordan snakker jeg ikke rigtigt? 53. Hvad? Ja, det var den følelsen, der er jo ikke rigtigt, hvad vi snakker. Nå. Den godt person er lidt træt af. Det er ikke noget. Nå, så drev du det i flere år. Drev du så det i flere år? Landbruget der. Og jeg boede der i 4 Ja, brugte du det. Det du dyrkede jorden, Søren. Altså, jeg boede i Østrup i 4 Ja. Nej, jeg boede i 6 Nå. Nå. Ja. Ja, så flyttede jeg herned, jo. Så kom vi til Klintebjerg igen. Ja. Ja, ja. Så købte de så meget. Ørgaards hus. Hvad kostede det dengang? Ja, det kostede, fordi Alfred Hansen, han ville gerne købe det til sin svigerinde, og han har sagt til landsretsadføreren, at han ville give 17.000. Ja. Nej, 15. 15. Så har jeg så snakket med varen, og så kom jeg ind, så sagde han det her, at det kan kun sælges for 17.000. Så det er dit, hvis du vil have det. Ja. Så fik det. Du fik det for 17.000. Og jeg havde 17.000 med fra Østrup. Oh. Så jeg havde ikke mere. Nej, men det passede jo lige til et dejligt hus, jo. Ja. Ja, men hvis vi så tænker om... Ja, ja, det har da ikke passet over, Alfred. Han var jo kommet her i byen. Ja, har vi vel gerne bestemt, hvad der var sådan en forbi? Han var kommet her i byen. Ja. Når vi... Når han var hjemme. Jamen, han var tit ude med stenfesteren, jo. Ja, det var han jo for det meste, jo. Når Hans Christian dykkede. Ja. Nå. Ja. Hans Christian var jo dykker. Jeg kan huske... I slutningen. Ja. Jamen, det kan jeg da huske, at Jørgen Iversen noget. Ja, ja, ja. Husk ham for... Kan du huske Jørgen Iversen?
Jo, Nivelsen. Ja, fisker. Jamen, han fisker jo sammen. Det kan jeg sagtens, det var den her mapper. Ja, ja. Margrethe. Hans kone Margrethe. Ja, ja. Hun var søster til Knud Hengelsen. Nå. Ja. Nå. Ja, det var hun jo. Ja. Det er jeg sgu aldrig ved. Ja. Nå. Jeg kan huske, altså Alfred, han var jo sådan en, ham kan vi også sige, han var ikke den, der grinede allermest. Nej. Det var altid meget alvorligt. Ja. Nå. Men jeg kan huske, da vi var børn, ja, så skulle vi altid over til Gerda, ja, for hun var nu så rar. Det var hun. Og så kunne vi, så fik vi jo altid noget, ja, hun havde altid nogle bolcher, så sad vi på sofaen derinde i køkkenet. Ja. Og specielt hvis der var, hvis vi nu havde lavet noget, vi ikke måtte hjemme, så vi kunne risikere at få en masse skæv ud, så løb vi bare over til Gerda. Ja. Der var åbent hus. Ja, det var der. Jeg tror, hun har været sygeplejerske engang. Nå, ja. Nej, jeg gik i skole op i Hæsum, jo. Og det var jo evigt kaldt skolelærer Fip. Kan du huske ham? Overhovedet ikke. Nej, det Fip. Kan skolelærer Fip. Det var vel ikke noget af, nej, det kan vi jo være sådan. Nå, ja, Fipske. Ja. Vi var 15 dage, jo. Ja. Og så skulle vi til gymnastik efter skoletid. Ja. Så blev vi enige om alle sammen. Han skulle altid hen på WC først. Nå. Så blev vi enige om, at vi lukker ham sgu ind. Og så skulle vi alle sammen røre ved snapsen. Ja. Så vi var med alle sammen. Ja, ja. Og så blev vi... Nej, jo. Så sagde jeg herinde. Ja, så ved næste år, vi kom i skole, du. Ja. Så skulle du bare se. Jeg kan huske, at Christian Simonsen, det var Holger, det var sådan i store klæber. Ja. Og så for os. Og han havde stået inde på det WC i en time, inden hans kone kom. Og åbnede. Ja. Og så sagde han lige, Holger kom her, han havde jo kontor i bagved. Ja. Og så hørte vi jo det, sagde klask og bang og... Nå. Og han så kom herud og... Ja. Og pigerne, de siger jo, sagde jo sig selv jo. Ja. De grinte jo. Og jeg sagde nummer 8. Nå. Så tager jeg, her kommer skudten ikke til mig. Nej. Og så det var lige, Hans kom lige her, ja, og så ikke. Det var efter orden, eller efter nummer. Ja. Ja, og har tog mit hovedet, og jeg har sgu nær brækket min nakke, ja. Og så fik jeg sådan et par. Jeg sagde, du skal skudt for mig til at brække. Det gjorde du ikke så. Nej, så nåede vi venter. Ja. Og har sgu altid lukket døren op, og så rovede vi sgu af. Ja. Så er vi 15 knæk, vi stod med en snebold. Ej, hver en? Ja, der har jeg jo briller på. Ja. Og vi fyrede af, og de tre de ramte. Og ej, så har jeg brillerne hernede. Så fik vi en lav tæsk i den, du. Ja. Jo. Jeg så synes, det er meningsløst, at voksne mennesker står på børn. Jamen, det gjorde han sgu. Jamen, det gjorde de det. Det gjorde de jo. Nej, men Otto, der Søren, vi træder sgu til det jo. Det kunne bare opføre ordentligt. Ja, det kunne vi. Vi kunne opføre. Det er nu godt nok, at der kom en regel om, at man ikke må sove på. Ja. Jo, på men samtidig, Niels, der træder de sgu til en røvfuld. Ja. Ja. De kan godt være noget fræk. Ja. Nu har jeg været skolelærer i mange år, så ja, der har der været nogle stykker, der godt lige. Ja, der er nogen, du lige. Ja. Hans, hvad skal der gøre godt med en røvfuld? Jamen, så kan de sgu lære lystre. Det kan de lære på anden måde. Ja, det kan de. Det er sgu da alle tidser. Vi far, du, når vi fik test, så havde han stryg heroppe. Jamen, den gik ikke i dag, hvis det endte. Nej. Var sådan. Det er ungdommen altså. Og det er heller ikke. I hvert fald knægtene og pigerne har der aldrig fået nogen på hovedet. Nej. Nej, i skolen. Nej. Jeg har heller aldrig slået min dreng, men... Nej, men skolelærer har heller ikke slået nogen. Ja, men jeg knaldte jo roligt, ja. Og den gamle havde jo en stryg, du ved, med sand på. Du ved, jeg fra Atelien. Ja. Ja. Og så kan du det og nemt. Det var sådan, jeg kunne sidde på røven, du ved. Nej. Nej, det var jo meningsløst. Ja. Har slået, og det... Og jeg går lidt op igen. Men var ikke også lidt ondskabsfuldt, din far, det her? Nej, men... Så er det hissigheden, der løber af med den, og det er jo ja, det. Han var alt for hissig. Det var han en gammel nu. Ja, det var han lige husk, han var svag. Men der fik vi grotesk noget nyt mønstret. Og ja, desværre, for når jeg er 10 nere, der kunne jeg sgu rigtig tage min far, jo.
Nej, det kan jeg godt huske, du har snakket om. Ja, jeg kunne ikke glemme det. Nej. Men så var det sådan, men min mor, hun var til gengæld god. Men hun har da også mig at se til med 11 børn, ja, der skulle vaske sig. Ja, du er så ikke så meget tøj, jo. Nej. Så du var ikke så meget at vaske, jo. Men du kunne tænke, når vi skulle til juletræet, ja, så gik jeg forrest. Nå. Og så kom de så. Så kom de trip-trap-trasko. Og så ind i mavet. Ja, det var der vel næsten hele tiden, jo. Ja, men jeg var flov, du, da vi kom sådan. Ja. Ja, det var jeg. Der er aldrig barn, du. Det var vel kun den tidlige ammen, der er der sker der jo ikke noget. Nej, der skulle du ikke kunne ske noget, eller høre. Ja, det må være det, der har reguleret. Men lige så snart, ja, det var overstået, så var ja, hun klar igen, jo. Så fængte det igen. Jamen, jeg fatter jo, at de tænkte sig lidt om med, hvad der ikke gør, du. Nej. Du var ved at lægge børn til. For de havde jo ikke, så de næsten kunne føde dem, jo. Nej, det var det, der var galt, ja. Ja, så fødte de jo søster, hun fik jo et barn. Ja. Hun er også født op derhjemme. Nå. Ja, så er det næste, så er det jo 12, der er blevet født op der. Ja, det er jo der er blevet født op der. Ja. Ej, det har været hårdt for din mor. Ja, det kan du tro. Jeg har været på Klintbjerg børn hjemme i cirka 30 år. Ja. Jeg har aldrig, helt sikkert, givet lussen til nogen af børnene. Nej. Nej. Det skulle jo, det skulle heller ikke være nødvendigt, jo, og det er jo også forkert at gøre det. Ja. Men det er bedre med en gulerod end med en fisk. Ja. Men Frederiksen har gjort det. Det kan jeg huske, at jeg gjorde ved et par drenge. Det fortæller mine drenge også. Ja. Og jeg vidste ikke, at de har fået det. Jo. For Frederiksen, der havde de sgu respekt for. Jo. Vi kom jo, både min søster og jeg, vi kom jo meget ned på børnehjem. Ja. Da vi var børn, det var ligesom om, der var jo altid nogen at lege med. Ja, det var det. Og så kunne vi jo, der foregik jo meget om aftenen, kan jeg huske, at jeg tror, at børnehjem var de første, der fik fjernsyn. Det var det, og så kunne vi jo, blev vi inviteret over i salen, ja, i spisesalen, og så kunne vi jo sætte og se. Ja. Der var noget, der hed kvitt eller dobbelt, og der var så mange udsendelser dengang, jo. Ja. Det var sådan et lille sort-hvidt fjernsyn. Ja. Og der blev taget op. Jeg satte det op, ja. Ja. Og børnene, de går ud fra byen, ja, ind på skolehjemmets grund og spiller rundbold. Ja, ja. Det måtte de ikke i starten, der var det hejt udenom. Nå, jamen, jeg kan da huske, at jeg spillede fodbold den, ikke? Ja. Med drengene der. Ja, og med Askegård, men de her, de så gerne byen børnene, ja, men vi kan også sige, at Askegård. Ja. Altså både herre og fru Askeborg, ja, altså forstanderen, ja, de var jo også interesseret i, at børnene på børnehjem havde noget med os andre at gøre, så det sådan blev naturligt, at, ja, at vi kunne omgås hinanden. Og sådan var det ikke, ja, i starten, at de var hjem. Men det var ikke uden for hegnen næsten. Nej. Men Askeborg, det var et dejligt mand. Ja, det var det. Børnene, det var jo glade ved. Ja. Det var han var accepteret, ja, af byens befolkning. Ja, det var han også. Det var han, ja. Ja, så er det ham og Lissen. Ja. Nej, Lissen. Ja. Hun var jo vinerbarn. Ja, det var hun, ja, vel. Ja. Det de kaldte vinerbørn. Ja, hun var kommet. Ja, det var jo. Det var jo dengang, der havde været krig og der. Ja. Der var der mange børn, der blev kommet op og, ja, og fik en plejevende. Ja. Og jeg kan da huske, at min masterine, hun var der nede i mange år. Ja. Ja. Røden Thorsen. Thorsen, ja. Ja. Men hvad var det, der var helt ham, der har... Når jeg siger det i 5-6 år, der kom gerne hjemme. Han sagde her en, det er over på børnehjemmet. Hvem har været 5 år? Ja. Og hans bror var 2 år. Ja. Han var 5 år, og hans bror var 2. Og de blev... Askegård tog dem ind privat. Ja. Det har været 6-7 år. Ja. Så skulle jeg over i salen, der har ligget. Ja. Det var jeg ikke klar ved. Nej, man tænkte, de tog dem privat, i privat. Ja. Men så sagde jeg, at de lavede gymnastik over i salen. Der er de en skolelærer der, gymnastiklærer. Og der har jeg jo ikke været lavet der. Og så kom vi ud af det, og så kunne jeg flyve tilbage.
Ja. Og så fik jeg så mange test. Ja. Der kom Askegård. Han blev fyret lige på sted. Ja. Det var ikke noget at sige til. Nej. Ja. Jeg har fortalt det et par gange. Ja. Det kan jeg synes, der er helt vildt. Men jeg kan da huske, at Mosterine der, hun havde jo en lille pige, ja, der hed Kisser. Det havde hun i mange år. Ja, og hun boede jo inde på Mosterines værelse. Det gjorde hun. Hun var heller ikke ret stor, og da hun lå i den lille seng der. Vel, Thorsten, hun der trak det i den efter, så sit eget barn. Ja. Nå, det gjorde hun virkelig. Men jeg tror ikke, hun havde kontakt med hende ret meget efter, at hun kom ned fra. Nej, hun flyttede jo til Nordjylland. Ja. Men ja, der var mange børn, der havde det godt dernede i hvert fald, og, ja, og fik en god opvækst i forhold til, hvad de kunne have fået hjemme jo. Ja. Og det var jo, de kom jo nogle steder fra, hvor forældrene enten var døde, eller, ja, eller ikke, ja, kunne passe dem. Ja, de er jo med små. Mange kom fra København, ja, og bagfører derovre, ja, og familien var blevet smittet. Ja. Så det var ikke en den gode bagfører. På fjordens dag fik jeg besøg af Hans Astengård. Gjorde du det? Han kom med en flaske vin, nå, som han har skyldt mig, siden jeg blev 80 år. Så var det, der var ved at sige, at han har skyldt dig den i 14 år. Ja, hvor bruger han dig, Søren? Det er gammel. Hvor bor han? Han bor fra Kloster i Odense. Gør han? Ja. Ja. Han er 85 år. Er han det nu? Ja. Ja, ja, det. Hans Askegård. Og Hans? Ham, der var læge oppe i Kloster. Ja, ja. Nå, hvor han det er. Det var ham, der satte mig på sygehuset. Nå? Ja, for blindtøjspatienten. Ja. Ja, og læge. Ja. Ah, du må få nogle piller, så kom han. Ja. Så sagde han, du skal på sygehus på det samme. Ja. Ja. Jo. Men det gik. Så blev du opereret, og... Ja, ham kunne jeg godt lide. Ja. Hans, han var et rart menneske. Ja. Ja. Ja, ja, det var han. Hans bror, var lov. Klaus? Ja, ja. Men Jakob blev jo ikke mere. Nej. Nej. Og Klaus bor på Torøen. Nå. Har mistet sin kone. Nå. Og en datter. Nå. Ja. Ja. Ja, der kan vi lige se. Alle de ord, der er gået. Jeg tror for øvrigt, at Askegård blev, jeg var med til hans begravelse, det var der nede på Turø Kirkegård. Ja, det var det jo. Havde de tilknytning til Svendborg, ja, eller noget? Nej, de boede i Svendborg. Til sidst? Ja. Ja. Nå. Ham, der blev biskop i Helsingør, Johansen. Ja. Det var ham, der var Askegård. Ja. Nå. Jeg kan huske, at oven på hans kiste, der lå Dannebrogsordenen. Har jeg fået sådan et, ja, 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 et kors, Dannebrogskorset? Ja. Ja, det var fordi, jeg var en god forstander jo. Jeg kan huske, som ganske ung jo, var næsten lige kommet, der var han blevet opfordret til at blive inspektør, ja, i Brøndforsorgen. Nå. Men det, han kom hjem og fortalte os aften, det ville han ikke, for han kunne ikke undvære børnene her. Det kan jeg da godt forstå. Så det var der ikke meget ved at sætte ved et skrivebord og administrere det hele jo. Ja. Nej, han var glad for børn. Ja, det var han så. Åh, hvor dejligt, man. Ja. Ja. Jeg kan da huske, at... Dønger er her med, ikke? Nej, han døde i Svendborg. Ja, han døde i Svendborg. Hvor døde han? De var flyttet dernede. Ja. De var flyttet. Nå, det er ikke sådan, ja. Jeg har været med til at være i Ølund, så... Ja, ja. Ja. Jeg ved, at der blev der lejt en bus, vi var med, ja. Og så skulle vi tage op det var over. Der var sådan lidt mange lidt nå der. Nej. Det var jo på tur i Kondensierskår, det var jo ikke i Svendborg. Nej, det var på tur. Ja. Og når man så skulle rundt og kigge, det var jo kaptajn og styrmænd. Det var det alle sammen jo. Ja. Nå. Ja. Så blev den lejen plus at køre den. Ja. Ja, det kunne vi bare se. Ja. Men ellers så, jeg synes, det var en god ting, det der med, at for der kom jo også, børnene kom jo også ind til os. Ja, ja. Og til far og mor, ja, og vi snakkede, og de var med inden, og jeg mener, de kom som til at hente, de kom med sådan en mælkespand, jeg ved ikke, hvem det var, der skulle have mælk. Børnene dernede fra, at de kom med sådan en lille mælkespand hver dag og skulle have mælk.
hjemme. Ja. Jeg ved din far? Ja. Det var jeg ikke. Nej, for I havde da køer ned på børnehjemmet også. Det havde vi. Ja. Det stod tid, ja. Så blev det. Det blev vel forbudt, jo. Vi brugte mælk, eller? Nej. Vi brugte ikke brugt svinene. Nej. Så blev det netop. Ja. Jamen, jeg kan godt huske, det der landbrug, det lå jo... Det lå herude til Tændbjergvej. Ja. Ja, det var stallen, der lå herude til. Ja. Den der gule. Jeg kan huske, i 45, der var du ikke kommet til Tændbjerg, ikke? Nej, jeg kom i 46. november 46. Ja. Der boede Axel Christiansen. Ja, han boede der, ja. Han boede deroppe i det første der år. Først i november måned, ja. Kom han over og vækkede mig om natten. Nå. Jeg skulle hjælpe ham. Han havde en gris, der gik ned i en kælder over i huset, hvor han boede. Ja. Og der var ved at drukne. Nå, var der, der var højvand. Der var, ja, stormflod, ja. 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 Jamen, det var sådan et baghus, der gik bagud der. Ja. Ja. Ja, jeg har haft det faktisk med Patrik i skolen og født dem op. Ja. Og så havde jeg hen, mens vi boede jo først i den ende her nede på havnen. Ja. Og Axel, vi boede en med den anden. Så da de flyttede ud, der flyttede vi derinde. Ja. Så, men mens vi boede i den her nede på havnen, der havde vi jo noget. Der havde vi en gris, der er født hjemme med min far, ja. I Østrup. Ja. Han havde det her smæftesyge, ja. Det var ligesom, de var forkølet, faktisk. Ja. Og så havde han en fedtsyge. Nå. Det var så noget hen på ryggen på, ja. Der sagde så noget... Nogle knuder, eller? Plætter. Ja. Og det brugte jeg bare over for at bruge. Der havde vi maskinerolien, og det brugte jeg bare ved at smøre dem op. Så tog det det der. Nå, ja. Og den gik så i en lille skur. Ja. Som før har været toilet, der gik der i den lille skur. Og der har vi jo før havde pans, og så var der pans. Og det kunne jeg da nemme det ud af. Ja. Men jeg fik aldrig lavet det hul der, og i slutten der slavte det på det jo. Rumsætter, når den røg igennem. Ja. Og ude af en lille indhegning. Ja. Og så en søndag dengang kom der jo turister med Tændbjergbåden. Ja. Og de kom jo op ned fra havnen, og der var den regnet ud, det havde jeg ikke set. Og der var regnet ud og rent ned fra havnen. Og de syntes jo, det var sjovt at rente en trikvogn derned. Men det er langt. Så Greve kom ind og sagde, at Olga, der er en hel Olga. Ja. Den løber ned på havnen imellem, og jeg skal ikke dernede, sagde han. Jeg siger, hvad der skulle jeg. Du må ikke ned og fange grisen. Nej, så måtte jeg dernede og få fat i halen, og så på den styre dør op. Det er det eneste, vi kan. Men den røg jo rundt imellem alle de fanger. Ja, ja. Buff, buff, sagde han. Kan du huske, jeg var nede med grisen til dig, Jørgen? Jo. Ja. Det var en af dem der, der havde sådan en krumme. Ja, der havde en skæv næse. Ja, hvor godt det kan det. Det kan jeg sgu ikke slå. Den blev jo født op og slagtet. Ja. Det tror jeg, det var til, hans konfirmation. Nå. Ja. Jo, jeg kom med dig i sæk. Ja, det kan jeg godt høre. Og det var nede i det baghus, der skete. Ja, ja. Ja. Det var